Krabbe. Ja. Så prøver du sgu at spille seniorfodbold også, ja. C5. Ja. Og du bliver kampspiller sammen med kammeren i dag. Ja, det gør jeg. Hvordan synes du, I gjorde det i dag som hold? Jamen, jeg synes, det gik meget godt. Vi havde lidt problemer i starten. De kom meget hurtigt i bussen i starten. Vi skulle lige finde hinanden. Nogle kommunikationsproblemer, men så fandt vi meget hurtigt hinanden og kom hurtigt på 1-2-0. Og så styrte vi ind i kampen resten derfra. Og I scorer nogle flotte mål. Hvordan er det at stå nede bagfra og se det? Jamen det er nogle lækre mål. Jeg står og bare kigge på kammeren, der hælder den hitter ind på næsten 0 grader lige der. Ja, spiller den bare rundt, og så kom til næste mål. Din egen indsats, grunden til at du får 6 stemmer, det kan jeg jo roligt sige som træner. Det er jo fordi du kommer ned i mange gode ting i dag. Hvad, er du bare altid først på bunden? Ja, det tror jeg ikke min holdkammerat på 19 vil sige. Men jeg altid prøver at komme på først. Især i hovedspillet, der er det vigtigt at komme på. Men, jeg tror ikke. Jeg tror, hvis du spørger dem, så vil de nok sige, at jeg er langsom, men må vi se. På C5, der er du hurtigere end lynet. Ja. Slykke med sejren. Slykke med kampspillet. Ja, tak. Det er godt i dag. Kommer lige næsten ind, men...